Hej, jeg hedder Veronica, og det her det er vores gruppe eller elastikkonkurrencen. Vi har mig og Mathilde og Ida, som holder kamera, og Michaela, som ligger der hjemme i Syn, som kunne desværre ikke komme i dag. Vi har bygget en forlystelse, som man f.eks. kunne have i en forlystelsespakke eller en legoland eller sådan noget. Og det går ud på, at man først kører bilen ned, og så kan man komme ud her og ud derover, og vi har fået James Bond her, og hans fine viskerinde her, til at komme og prøve den. Og så kører den langsomt op, og så står der en maskine her, som hiver, og så slipper man, og så rører man frem, og man kan selvfølgelig også gøre det herover. Og så kan man så gøre det på begge sider, og så kan man så også nyde det i nye landskab. Og det var sådan en vores bud, og så vil vi bare sige, hej hej, hej. Og fortsat god dag med at kigge på alle de andre gode film.